gang. I dag udvekslede parterne deres krav til en kommende overenskomst. Forhandlingerne om blandt andet lærernes overenskomst bliver afgørende for, om regeringens folkeskolereform kan gennemføres. Det er et krav fra arbejdsgiverne i Kommunernes Landsforening, at lærernes arbejdstid bliver mere fleksibel med mere undervisning. Det her system med, som vi har nu med, at lærernes arbejdstid er delt ind i kasser af tid, altså tid til forberedelse, tid til undervisning og tid til øvrig tid, det er i virkeligheden blokerende for, at vi kan skabe en bedre folkeskole, så det vil vi rigtig gerne gøre op med. Kommunerne vil altså have lærerne til at undervise mere. Men spørger man lærer Tobias Simling fra Årby Skole ved Kalundborg, så er der ikke noget at komme efter. Han har den sidste uges tid kigget sit eget skema godt igennem, og han har talt timer op. Og facit er, ifølge ham, at der er ikke mere at give af. Vi har fulgt ham, og vores reportage begynder i morges omkring 7:15 på lærerværelset. Torsdag morgen på Årby Skole. Undervisningen starter 8:30, men lærerne er allerede på vej ud i klasserne. Jeg skal være der 10 minutter før undervisningen starter, så jeg kan tage ordentligt imod børnene. Tobias Simling har undervist i 3 år. Værsgo ud. Han underviser primært i de mindste klasser. Følger du med, Daniel? I dag er det matematik i første. 2 + 5 står der. Han vil gerne møde op til undervisningen godt forberedt. De enkelte elever, de skal have undervisning på forskellige niveauer. Og hvis ikke jeg er ordentligt forberedt, jamen så bliver det den samme vare, alle elever får. Det svarer til, at vi alle sammen skal gå i samme størrelse sko, og det duer ikke. Og man går op og tager den røde tus. Han underviser 17 timer og et kvarter om ugen. Så forberedelse, der bruger jeg i omegnen af 15 klokketimer om ugen. Med regeringens udspil skal lærerne i snit undervise 2 timer mere om ugen og forberede sig noget mindre. 2 timer ekstra om ugen, det kan vel ikke være så svært? Nej, det er ikke svært at undervise 2 timer ekstra om ugen, hvis man har forberedt sig ordentligt. Men det er der jo ikke tid til. Så det bliver en undervisning, der bliver ringere. Klokken er nu 10:30. Det er næsten en kaskelotval. Tobias Simling underviser en lektion i natur og teknik. Oliver? I gennemsnit underviser danske lærere godt 16 timer om ugen. Lærere under 30 underviser mest. Men nu skal jeg så ind og have den anden første klasse, første B. De skal på biblioteket. 8 olme orme. Timen slutter omkring kl. 12. Tobias Simling er færdig med at undervise for i dag. Så skal han holde møde om sløjdundervisningen, og til sidst et lærermøde, der slutter 4:15. Jeg har i den her uge lavet en opgørelse over alt det arbejde, jeg har lavet. Det gælder undervisning, forberedelse, møder og alt det løse. Alt i alt, så er det forventet, at jeg i den her uge bruger 41 timer og 51 minutter på arbejde. Hvis vi skal lave mere og undervise mere, men ikke har mere tid til at forberede det, jamen så bliver det simpelthen mindre forberedelse per time, og det går ud over kvaliteten af undervisningen. Lærerne har en arbejdsuge på officielt 42 timer, fordi deres arbejdstid på grund af skoleferier er fordelt på bare 40 uger om året. Omfattende trafikrazziaer i dag på de fynske veje, både i formiddags og igen i eftermiddags.